Ja, David har jo aldrig haft en børn, <laughs> så det er rigtig stort for os, det her. Ja, ja. Vi skal have lavet en guide til, hvordan man bliver den gode forældre, når ens børn begynder at date, eller måske lige frem for, for kærester. Så jeg tænker, at vi kan starte med de der absolute uh, no-go's. Hvis forældre for eksempel prøver at blive sådan, uh, allieret og hemmelighedsfulde med ens kæreste, det tror jeg er ret ubehageligt. Altså, det bryder jeg mig ikke om. Det altså, vil at jeg det ikke. vi får sin egen mor, som hellere vil ja. holde med kæresten. Ja. David, hvad tænker du, man absolut ikke må? Man skal ikke give dem penge, <laughs> <laughs> altså som sådan en tak Nej. fordi du de altså det vil bare sende det forkerte signal. <laughs> ja. Så det synes jeg ikke man skal gøre. Jeg tror at en ting som man ikke skal gøre som forældre det er at snakke godt om ekskaster oh, okay. og sige. Nå jo, men, men han er jo ikke lige så sød som den og den, eller det var jo ikke ligesom dengang, du datede. Nej. Man skal måske lidt opretholde den der illusion om, at der ikke har været nogen før en. Men det skal man heller ikke sige direkte. Nej. Ja, David har jo aldrig haft en kæreste bør, <laughs> ja. så det er rigtig stort for os, det her. Ja. Man må sgu godt svine ekskæresterne, hvis det er noget ja. dårligt. Altså, der ja. tænker jeg, at det må man godt, fordi det giver bare et boost til, til den nye kæreste. Ikke? Ja. Hvordan introducerer man ligesom bedst sin nye kæreste til sine forældre? Jeg mødte en, en ny kærestes forældre for mange år siden, og der kom jeg hjem til sådan noget middag, ja. og det var, det var ikke fedt. Det heller noget, der tager 20 minutter, nærmest som at være på en, en kort date. Hvor går grænsen for, hvad man må joke med som forældre? Lidt emne, der skal man måske bare vente med, ja. når vi snakker døde børn-jokes og sådan ja. noget, ikke? Måske der er nogle forældre, der tror, de skal skrue noget ekstra på og prøve at være de der cool parents. Det, det behøver man ikke. Du skal bare være en venlig, rar forælder. Første gang jeg mødte, øh, jeg var gift, øh, min kones øh, far, ja. der var han nøgen. Det var faktisk rigtig ja. fint. Der kom jeg lige ind på værelset og skulle sige farvel til ham, og så han været i bad eller et eller andet Alle parader faldt ligesom bare ikke? Jo. Fordi vi begge to kunne godt se Det er en lidt speciel situation det her Men altså ud med hånden og Det var hyggeligt Og, og det, det virkede ja. bare rigtig godt yes. Fordi at så havde man ligesom været der Og så var den sexual tension væk Præcis <laughs>